nok til at være mig, der snakker mest i dag. Fordi Kira, hun er en klovn, som har smadret sin stemme. Okay, nej, hun har været syg, så hendes stemme, den er gået væk. Ej, det er der lige sket. Vi var lige inden vi gik ud og spiste, ja. Så skulle jeg på toilettet, hvor altså lige inden jeg vissede godt nok, så taber jeg min mobil i toilettet. Så prøv at kigge den. Så det var vand inde i skærmen derude. Man kan ikke tænde. Jeg kan ikke tænde. Og jeg har reddet mit SIM-kort. Det har jeg reddet. Men det er ikke så godt, fordi det var min Popfrost mobil. Han skal ikke vide, at jeg er ikke glad. Han bliver ikke glad, nej. Og han skal ikke vide det. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, jeg skriver rundt til en masse søde mennesker, om de ikke har en Orbitters. Ja, som jeg kan låne. Hvis jeg har det, og I bor tæt på vores by. Ølstykke. Kulby. Så må I skrive til mig, at de har en mobil, jeg kan låne. Eller hvis I gider tage hele vejen til Ølstykke. For mig. For mig. Ja, for Kira, hun er også glad. Ikke også, Kira? Hun er glad, når jeg er glad. Det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Ej, jeg gæsser. Det var ligesom det, jøderne døde med. Du var så dum. Nå. Men for noget, ikke for det første, men i hvert fald så er grunden til, at vi ikke har lavet noget i lang tid, det er fordi, at vi har været på ferie, ligesom I har. Vi har haft efterårsferie. Ja, så jeg har været i sommerhus med min far, og hun har været syg nogle af dagene, og ja, så vi har ikke lige kunne nå det. Men nu kommer der noget her, lige der. Så I skal gøre, som I hele tiden har gjort. Der er rigtig mange, der har været inde og dele vores side, så noget, det synes vi er vildt nice. Og der er også folk og sådan noget, vi ikke engang kender, som sidder og synes godt om og kommenterer vores ting og sådan noget. Det er nice. Så ja, tak for det. Tak for det. Tak. Ja, ej, I skal lige have noget vildt i dag, ikke? Så har vi altså præst i 7 timer. Ja, i 7 timer. Motherfucker. Ja, og i går der var vi det i 6 timer, men der var hun der ikke. Der var hun syg. Så og vi hører noget sjovt. Jeg sagde, vi ikke hører noget sjovt. Bare lige. De kom med kebab. Ja, til frokost. Sådan en motherfucker en. Jeg tror lige, det var underligt, men så kommer vores præster med kebab til os til frokost. Det var sådan meget nice, men vi tror kun, de spiste jødekager. Ja, her er meget alligevel. Jødekage, men præster og jødekage, det var, nej, de spiser det der, de drikker det der vin, men altså får sådan nogle gudstjenester. Og så det der blå. Og så det der Jesus Kristi lem og så. Hvad hedder det så? Nej, hvad hedder det så, Kira? Bryg mig lige på ryggen. Hvad er det så? Sig nu, hvad det hedder. Leme. Og det ja, jeg tror, det er rigtig lem. Nå, leme. Så det er det. Og så får man sådan en lille stykke kap eller sådan noget, som man skal spise, og så et glas vin. Nå, Silvan. For din og drengen. Og i dag til præst, hvor så skulle vi lave sådan noget skuespil, så vi skulle klædes ud med kjoler og hatte og alt muligt mærke. Ja, vi kan lægge en film af det. Jeg tror allerede, jeg har gjort det på min Facebook-profil. Så der kan I gå ind og kigge, hvis I gerne vil se, hvad det var for noget. Det var nice. Og vi vandt. Og ved I hvad? Så vandt vi ikke engang noget andet end æren. Og æren, ikke? Det er LORT. Æren og te og småkager, det var nederen. Men de andre fik også te og småkager, så der vandt ikke engang noget. Ja, det vandt også. Det er fordi, det er præster, de er sådan rigtig, ej, I skal blive glade for æren. I er glade, æren er en god ting, bliv glad. Nej, æren sucks. Ja. Dø for æren alligevel. Eller hvis man vinder noget og æren. Ja, så er det fair nok. Eller hvis man bare vinder noget. Ja. Fuck æren. Ja. Det er jo også nederen. Så er det sådan noget, for eksempel, jeg prøvede engang sådan en julefrokost eller sådan et eller andet, hvor man sidder og spiser det der risalamande, ikke? Så sidder du bare og æder for at finde den der mandel, ikke? Og så får alle sin gave. Nej, så finder jeg den fandme, og så vinder jeg så. Du vinder æren.
What the fuck? What the fuck? Det kan man bare ikke. Der skal være en præmie. Der skal være en præmie med. Det var ikke mormor, det er ikke orden. Det var ikke min mormor. Farmor, det er jo. Det var ikke min farmor. Det er ikke i orden. Nej, det sagde jeg ikke. Eller jeg sagde, fordi jeg var en tur ikke sige det. Det sad bare smilet og så glad ud, ikke? Æren. Yay! Jeg har, kan I se den æren her? Ja. Jeg kan skrive den på min væg. Ja. Yes. Nej, det er ufedt. Aldrig godt det, når vi bliver inviteret til noget. Hvis nu I inviterer os til et eller andet sted hen, ikke også? Skal I aldrig lave noget, hvor man kun vinder æren. Nej, aldrig. Vi er meget utaknemmelige mennesker. Jeg kan ikke lide æren. Nej, fandme. Det er der inderst inde ikke nogen, der kan. For helvede. Det er sgu da ikke nogen, der synes er fedt. Yes, man, æren! Nej. Vi går til bræt. Ja, så man gør presser jo, så kig på Kira. Gør mig næste liv. Pres. Uga. Hvorfor det siger pres, jo? Godt, Kira. Jeg tror, du bliver en god pres. Du sidder bare, uga. Nej, vi sagde på, de sagde den der, lyd baksen. Tak fordi I så med. Og tak fordi I vil dele den, fordi det var det, I gerne. Det gør det. Ja, tak og møster. Møster jer. Møster. Hvad? Min mund. Jeg lavede det på gemiser for øvrigt. Det var... I don't like the Stop.